Hej. I dag er der åbent hus på Danmarks Medie- og Journalisthøjskole, og vi er taget afsted for at finde ud af, hvilke fordomme og hvilke spørgsmål der vil være om skolen og de uddannelser, skolen tilbyder. Så kom med. Vi vil høre, om I har nogle spørgsmål eller fordomme omkring skolen. Jeg tror, jeg har lidt den sådan, tanke omkring folk, der går her. Det er sådan de kreative typer. Nej, det er det ikke. Der er mange, der tror, de skal være det. Og føler sådan lidt pres over, at jeg skal kunne få masser af idéer, og jeg skal være virkelig kreativ. Og det vi prøver at sige, det er jo sådan set, at det kan man godt lære, hvis man gider. Man kan faktisk godt lære at blive kreativ. Jeg tror måske, altså hvis der er noget, der lever en lille smule op til fordomme, så tror jeg måske faktisk, at nogle af fotojournalisterne er mere kreative. De har ligesom det der gen, men ellers så er det altså noget, man kan fremelske. Så det er da godt, hvis man er kreativ, men man skal ikke tro, at det kun er ene kreative hoveder, der går her, fordi det passer ikke. Er det svært at komme ind? Ja, men jeg prøvede en gang at komme ind, så det kan lade sig gøre. Det var en nervepirrende dag, men jeg synes faktisk ikke, at det var så svært, som folk de hyper det op til. Jeg tror, hvis man brænder for det, så skal man nok komme ind. Jeg har tænkt på, hvordan det er, når man kommer ind og går på en journalistisk uddannelse. Om der er meget praktisk arbejde, eller om det er mere sådan bogligt arbejde. Det er vel en god blanding. Vi går for at være en praktisk. Jeg tror, at de er lige så praktiske på STU, laver mange praktiske ting. Vi laver en del praktiske ting. Vi gør det på den meget. Vi hylder meget det motiv, at man ligesom bliver kastet lidt ud i noget. Så prøver man det af. Så bliver man lidt klogere på, hvordan man skulle få nogle input til, at man kan gøre det på en anden måde. Så prøver man det igen. Og så skal man selvfølgelig inddrage sin teori og sin viden, og hvad man har fået i samfundsfag og medieteori og sådan noget. Ikke? Men vi er nok meget til, at man ligesom bliver sådan kastet en lille smule ud i det, og så laver man nogle fejl. Måske nogle gange laver man noget, der er godt, og så lærer man af det. Og så prøver man igen, og igen, og igen. Jamen altså, hvordan er det at være elev herude? Jamen, det er jo det bedste sted i verden. Altså allerede fra første uge, jeg gik her, der kunne jeg sådan mærke, at jeg var landet på den rette hylde. Det er kreativt, det er sjovt, det er tæt på virkeligheden. Man er ude i virkeligheden. Det kan jeg godt lide. Ja, min fordom det er nok, at hvis man har lidt for høje tanker om sig selv på sådan en uddannelse her, så kan man godt ende med ikke at fuldføre den. Det er jo set tidligere. Der er nogen, som kommer ud herfra uden uddannelse, men som nok havde potentialet til godt at kunne få en. Så det er nok stedet for, hvor de allerbedste, de ikke får nogen uddannelse. Jeg mener helt klart, at myte. Og det er sådan, at man, uanset hvad man vil uddanne sig til, så er det jo et hårdt slid. Man bliver ikke berømt for ingenting, men jeg tror ikke, at det altid har en sammenhæng, som nogen tror. Jeg har i hvert fald hørt, at det er mange kloge hoveder, der går ud sådan lidt halvnørdet. Ja, det er der, og der er også mange dumme, men det er efter, hvad du måler på. Altså, der er nogen, der er gode til at lave radio, og der er nogen rigtig dårlige til at lave radio. Så er der nogen, der er gode til at blive interviewet, så er der andre, der er rigtig dårlige til det. Så er der nogen, der er gode til selv at interviewe, og så er der andre, der er dårlige til det. Altså, det er efter, hvad for nogle kvalifikationer man har. Der er nogen, der er gode til at skrive, så skal de skrive, og så er der nogen, der er bedre til at snakke i et væk. De skal måske lave noget studieradio, og så er der nogen, der er gode til at være meget kritiske. De skal måske være clement. Altså, der er jo en boldgade for alle. Det var så alt for åbent hus for den her gang. Jeg håber, I fik svar på nogle af jeres spørgsmål, eller om I fik eller afkræftet nogle af de fordomme, som I eventuelt har haft om skolen eller om uddannelserne her på stedet. Og så håber jeg i hvert fald, at vi ses på et af de kommende semestre.